Nå, så kan du godt spise det. Altså, kredsen er du ikke. Du er stort set dummere end en kat. Hvad, Mads? Og sig, Mads. Jeg var den sidste. Der er en mere. Altså, der er en mere. Her, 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 der er en mere. Prøv at skub til den. Prøv at skub til den. Skub. Så er det dygtig. Skub. Skub. Ah, også der. Skub. Skub til den. Skub til den. Så skør den. Ja, skub til den. Skub så. Nemlig. Ja, med lidt meget hjælp, eller hvad?